3, 2, 1. Godt lost. Drums. Drums. Ja, i gang. Slack. Fuldstændig. Overhovedet ikke. Ved de, hvordan de har det? Nu ved du, hvordan de har det. Jeg har det, når de kalder på mig sådan der. Det er mega nede. Jeg synes, det er okay. Man får lidt opmærksomhed af... Shooters. Kæl, drums, hallo. Der er en De grøn har sgu da svamp. kørt for længe siden, mand. Kæl, drums. Pas lige på med at hele den svamp der. Ikke undskyld, det gør. Ja, det går, jeg lige skulle dreje. Og så rykker den boss. Hvor svært kan det være? Kan du ikke dreje ham i Jeg kan ikke se nogen mushrooms. Den er helt herovre. Den har været her mega længe. Hvor? Prøv lige at vågne op. Fucking sov. Vågne lige op. Så tror jeg Jeg skal ikke se nogen. Kan du ikke bare flytte dig, når jeg siger det? Jo da, selvfølgelig. Hvorhen? Er du fucking Hvor er den anden ende, Er det den, der er herovre, eller hvad? Den anden ende. Så skal jeg fandme nok tage det, altså. Er du fuld retard eller sådan noget? Så kan jeg bruge min store cooldown nu, Så fordi se du ikke det gider er rykke dig. Jeg har sagt 5 gange, den er i den anden ende. Det kan ikke være så svært. I dig her, please. Drej bossen. Han slår oveni. Du skal bare op med det samme. Og de der sportshjuler, de skal dø. Oh shit. Jeg vil svare lidt grønt. Hvad er det? Du skal snuppe bossen for mig. 5, 4, 3, 2, 1. Boss. Er det grønt så tæt på dig? Nej, jeg snakker lige om øjeblik. Ellers bare blive en af hele... så kan det gå. Og ja, med stød ved siden af det. Ja, jo. 5, 4, 3, 2, 1. Kommer jeg ved på bossen nu? Ind og stack op. Er grøn. Jeg må også lige under. Against. Nå, du skal tage bossen. Ind og stack op i vand. I kan lige huske at få en trap, der er du. Kunne det være umuligt, at der er en, der går igen? Eller? Jeg har en hest, det kan jeg. Jeg kommer derfra. Bare ind og få stack op. Hold den blå op så lang tid som Jeg er muligt. grønt tæt på her på den blå. Jeg snakker lige om øjeblik. Det er det der holy shield der, Kasper. Hvad? Det er det der holy shield der. User disconnected from your channel. Jeg er grund under bossen. Flyt bossen. Bruger min healing kommer et cooldown app. på den her. Der er først en shroud. Jeg tager nummer 2. Og der skal switches.
På den der mindfungus ned. Der er godt lige her med det. Jeg har næste interrupt. Jeg kan godt have den efter, hvis det er. Der er Ja, en grøn. grøn. Hjørnet nu. Jeg kan lige nu. Sacrifice på den anden seng. Den her så. Der er grøn rigtig tæt. Bare rykke over mod den grønne. Sørg lige for den grønne, der er ikke der. Healers. Der er 4 stacks på vej. 4, 3, Der er grøn under dem. 1. Der er grøn under begge to. Så jeg lige flyttet ud af det. På den grønne svamp deroppe. Der er ind og forstærket inde i der. Sacrifice på... Ja, jeg har poppet hands from. Der er blå. Flyt bossen lidt Der er mere. grøn lige under bossen. Hvor er bossen nu? Super. Yes. Ja, der er et skjold. Ja, det er et intellekt-skjold. Intellekt-skjold. Jeg ved det godt.